NemBolig Nu præsenterer Sønderkær 365 i Billund. Her der taler om en flot villa med udsigt over engen, beliggende i roligt og børnevenligt kvarter. Villaen er opført i gode materialer og har en ideel planløsning, blandt andet med et dejligt køkkenalrum med stort ovenlysvindue, som giver et dejligt lyst rum. Hele haven er ligesom terrassen sydvendt og med mulighed for mange gode solskinstimer. Villaen indeholder bryggers på ca. 12 kvadratmeter med klinker, god skabsplads, fyrinstallationer samt bord med vask. Der er plads til vaskemaskiner og tørretumbler. Køkken er et HTH-køkken fra 2006 med hvide køkkenelementer, granitbordplade, hård hvidvare i rustfri stål og med udgang til haven og terrassen. Alle rum er på 29 kvadratmeter med granitklinker, indbygget spots samt vinduesparti med udsigt til haven og engen. Værelse på 14 kvadratmeter, regulært og med trægulv. Der er entré- og fordelingsgang med trægulve. Oppelstuen er på ca. 22 kvadratmeter og med brændeovn. Der er udgang til haven, og der er ligeledes mulighed for at åbne op ind til alle rum. Badeværelse med klinker, brusenisse og oprindelig stil. Aktivitetsrum åbent og vil være ideelt til kontor eller walk-in. Soveværelse på 16 kvadratmeter med trægulv og udgang til haven. Og badeværelse, som er renoveret i 2004 med sorte mosaikker, brusehjørne, et væghængt toilet samt dobbeltvask. Der er klargjort til genvækst i hele huset med en unit og rørføring. Der er ligeledes integreret carport, så man kan gå tørskoet fra carporten og ind i huset. Til huset hører en 11 kvadratmeter stor skur, samt lige så meget overdækket plads til haveredskaber og havemaskiner. For fremvisning ring 71 20 71 00 eller skriv til info@nembolignu.